Hej, jeg hedder stadig Christian, og jeg vil gerne fortælle om, hvad omvendte funktioner er. Som I så i videoen om sammensatte funktioner, så kan man sammensætte en funktion f af g af x på en sådan måde, at man får et bestemt funktionsudtryk på den på højre side af det her lighedstegn. En invers funktion g af x til f af x, som man ville kunne skrive sådan her, med et minus 1 i potensen heroppe. Den definerer vi som, hvis du tager f af g af x, og det giver præcis x, så vil g af x være en omvendt funktion til f af x. Så lad os lave et eksempel. Hvis vi har en funktion f af x, som vi kalder for e i x'te. Det er en eksponentiel funktion. Så vil vi kunne vælge en funktion f omvendt af x, som vi kalder for ln til x. Den naturlige logaritme til x. Så kan I se her, at hvis vi tager f af f i minus første af x, så får vi eksponentialen af, og så sætter vi så ln ind på x's plads, så det er så ln til x. Men siden eksponentialfunktionen ophæver den naturlige logaritme, så får vi netop x her. Så man kan se ud fra det her eksempel, at ln til x er den omvendte funktion til e i x'te. På samme måde vil vi altså få her, at f er minus den omvendte funktion til f af x af f af x. Det vil så være ln til e i x'te. Og på præcis samme måde som før vil det give x. Hvis man nu prøver at tegne de her funktioner i et koordinatsystem, så vil man kunne se, at de har en meget bestemt relation i forhold til hinanden. Så hvis vi tegner her vores funktion e i x'te, og vi tegner vores funktion ln til x, så kan man se på de her to grafer, at de faktisk er hinandens spejlede i x-aksen. Hvis der vi tegner en streg, der går således her, så vil de være hinandens spejlinger, de her to funktioner. Et andet eksempel, vi kunne lave på invers omvendte funktioner, det kunne være, hvis vi tog funktionen f af x er lige ax plus b. Nu skal vi altså finde en anden funktion, sådan at hvis man sætter den funktion ind på x's plads, så skal vi få x ud. Så en måde, man kan gøre det på, det er, at man isolerer f i det her formeludtryk. Så det vil sige, at vi her får, at hvis vi trækker b fra på begge sider, så får vi her a x er det samme som f minus b, f af x. Og så kan vi dividere igennem med a, sådan at vi får x er det samme som f af x minus b divideret med a. Og nu vil det her x svare til at være vores omvendte funktion, det vil sige, det er den, vi kan kalde vores f minus første. Så det vil sige, hvis vi vælger vores funktion f af x til at se sådan her ud, kan vi vælge en modsat funktion, som er lige netop
Nej. Som er lige netop x minus b over a. Så hvis det vi prøver at tage udtrykket f af f omvendt af x, så får vi altså her a ganget med, og så vores omvendte funktion, som er det her, så det er x minus b over a plus b. Så kan vi se, at det a under, under brøkstregen, det spiser det a, der står ude foran brøkken her. Så er vi tilbage med x minus b plus b, og minus b og plus b spiser også hinanden. Og så er vi tilbage ved, at f af f omvendt af x er lige med x.